Jo, det var det. Nej, det var mere, hvis jeg havde været i min anden. Nå. Det var derfra, I skulle her. Sagde de noget om, hvordan det gik med Idas fod? Nej. Det starter her. Ja, vi træder nu. Kender du Biltomatist? Jeg har hørt om det. Hvor man lægger nogle kort på bordet. Må jeg høre en sang? Nej, ikke nu. Ikke nu. Vi har noget her, et stykke agurk eller noget der til. Hvad går det ud på? Jamen, det er egentlig sådan det der med at få stik og bekende kulør, ikke også? Men så er det der er sådan en ukendt fænomen i det, når nogle af ens kort, de er vendt med, altså kort, det man skal se ned. Så ved du ikke, hvad der gemmer sig dernede, eller heller ikke med modstanderen. Altså man kan se nogle af modstanderens kort. Altså en anden måde at spille vist på. Det spillede min far og jeg rigtig meget af. Vi spillede lidt i går. Hvis vi kan nå det, skulle så rafle mig og bagefter. Det kan godt. Vi rafler hvem der tager bordet. For jeg vinder nemlig så tit, uden vi spiller om noget som helst, så mig der tit vinder den der. Nej, du kan skrive. Må jeg kan ikke være en lille præmie? Hvad er en lille præmie? Ja. Det var ikke det. Om jeg har det. Jo, noget fra Majas portunvand. Noget fra hvad? Nok. Maja fyldt pose. Nej. Hvor er den henne? Du spiste den. Hvad? Jeg har ikke mere. Eller? Har du ikke mere? Eller? Ja, hvorhenne? Er slikposen den, du købte i Særgrisen? Nej, det har vi ikke. Nej. Det er det også. Hvad? Hvorfor siger du? Hvad er der? Har I taget noget af den? Jeg er ikke noget på det at gøre. Nå. Hvad er det så? Ja, det er det. Hvad? Du vil ikke bryde dig om at vide. Hvad? Ingenting. Ja. Hvor mange megapixel har din? Det ved jeg ikke. 3,2. Finde det. Haha. Ej, læg den nu